Kan du fortælle lidt om, hvad er det, I laver i dag? Ja, så du kan se, så har jeg selv fået lidt sved på panden allerede af det. Ja, og det er nogle... Det, vi laver i dag, det er, at jeg er blevet inviteret til Helsing Kampsportscenter i Bushi for at holde et seminar omkring screenfighting. Jeg arbejder til hverdag som skuespiller og har en lang baggrund i kunst og kampsport, som faktisk startede her i Helsing. Det startede her? Det startede simpelthen her. Jeg startede som syvårig til karate. Og i den daværende karateklub, som jeg mener lå på skolen derover. Det er rigtigt. I før i tiden. Ja. Og det blev simpelthen mit fundament faktisk til det, jeg laver nu. Okay. Så jeg havde en lille periode, hvor det var karate, der fyldte, og derefter skiftede jeg over til Frederiksværks Selvforsvarsforbund. Ja. Som de to andre sensei, sensei Christian og sensei Martin, også trænede. Så det er faktisk mine barndomskammerater. Så et eller andet sted føles det som en fuld cirkel at komme fra det her område, vokse op i nabobyen Frederiksværk, træne karate i Helsing, drage til Hollywood i håbet om at blive skuespiller med den her drøm i maven, om det overhovedet kunne lade sig gøre, at få lov at arbejde inden for, ikke mindst skuespil, men også inden for actionfilm og specielt med roller, som hvor jeg kunne udnytte min baggrund som inden for kampkunst. Ja, det er ved at være et imponerende CV, du har opbygget dig. Det føles som en fuld cirkel, og jeg er virkelig beæret over at få lov at komme tilbage her og fortælle lidt om min rejse og det om at ture drømme. Og det om at ture drømme, hvor de kræfter kan komme fra, og meget af det for mig. For mit, det handler jo ikke om, at de skal følge mine fodspor. Det handler mere om, at jeg fortæller min historie, som forhåbentlig kan bevirke nogle af de unge mennesker til at følge deres egen drømme, deres egen intuition, og ikke mindst minde dem om den glæde, der er ved at træne kampkunst, ved at træne kampsport, ved at møde på tværs af alder og kultur og sociale kår, hvor man kommer fra, hvem man er, hvad for noget tøj man har på, så mødes vi i en dojoen på samme niveau. Og kan ligesom dele glæden ved kampsport. Nu kan vi jo se her, det er jo et relativt broget flok, du underviser i dag. Det er en meget frisk flok unge mennesker, med den bedste energi. Og det må jeg sige, det føler jeg jo også med det samme. I dag har vi snakket meget om det term, som vi bruger inden for kampkunst, der hedder ki på japansk, eller chi på kinesisk. Og det betyder den indre livsstyrke. Og den indre livsstyrke, det er, hvor du kombinerer det spirituelle med det fysiske, ikke? Eller det åndelige med det fysiske, hvor det ligesom mødes og går op i et højere niveau, og du virkelig kan mærke dig selv, ikke? Og det er jo noget, vi opnår og stræber efter at opnå ved vores træning i dojo. Og I gør det bare så godt, I kan. Det behøver ikke være perfekt. Det er ikke et faktisk filmoptagelse nu. Det skal bare... I skal have intentionen, okay? Så længe I lægger jeres energi, jeres fokus i det. Okay?